Hej alle sammen, velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg ved godt, at min sidste video var et haul, men jeg var i Arnold Busker den anden dag. Og lad os sige, tingene gik hæftigt for sig. Nu sidder jeg her, lidt fattigere, og tænkte, at jeg skal selvfølgelig filme et book haul, fordi jeg elsker at lave book videoer. Jeg elsker at se book videoer, så jeg er sådan, of course I have to make one, når jeg lige har brugt 1000 kroner på bøger. Så skal jeg ligesom have noget content ud af det, tænkte jeg. Så, here we go. Jeg fik faktisk halv pris på et Arnold Busk-net derinde, fordi jeg havde købt så meget. Og så var jeg sådan, jeg gider ikke rende ud med en plastikpose. Så jeg endte med at købe nettet. Jeg synes, det er ret sejt. Jeg beklager, at man nok godt kan høre sådan en kliklyd i baggrunden. Det er min mikrofon, men jeg har haft noget mikrofon i halvandet år eller sådan noget. Og jeg har bare lige brugt den, fordi den siger den her sådan en kliklyd. Hvis der er nogen, der ved, hvordan man fikser det, please tell me. Men jeg har prøvet vidt af det alt, og jeg kan ikke fikse det. Men jeg synes, det er irriterende, at der er sådan en, det der white noise i baggrunden, så. Ja, nu ved jeg ikke, om det her er okay, eller om jeg skal stoppe med at bruge den fremover. Det må I lige sætte med i kommentaren, om det er noget, jeg skal. Jeg håber ikke, det har taget en type tyggegummi. Jeg har bare lige taget et stykke, så sådan, jeg gider rigtig til at spytte det ud. Where do we begin? Okay, lad os starte her. Så den første bog, jeg har købt, det er We Were Liars. Og som I kan se, så er jeg i gang med læsen. Jeg gik i gang her i nat klokken 3:30 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der er med mig at sidde og læse klokken 4 om natten, men den er altid med. Og så kan jeg ikke sove bagefter. Så man plejer at sige, at man lærer sin fejl, men det er ikke rigtig, som om jeg lærer. Nå, men jeg har købt den her We Were Liars, og for at være helt ærlig, ved jeg ikke helt, hvad den handler om. Men det vidste jeg ikke, da jeg købte den, og jeg ved stadig ikke helt, om der er en handling i den. For indtil videre er det bare lidt forskellige historier, sådan lidt baggrundsviden om familien og alt det, sådan noget, hvad der lige er foregået, og så videre i deres liv. Hey, nu har jeg faktisk læst We Were Liars, og derfor tænker jeg lige hurtigt, at jeg vil give et kort fortælling af, hvad det er, den egentlig handler om. Fordi der er et plot, og så er det vel ikke. Den er lidt sjov at forklare. Det handler om en pige i den her lidt rigmandsfamilie. Hun har været nogle meget rige bedsteforældre. Og der er en meget klar sådan perception af, hvordan the Sinclair family er, og hvordan de skal være. Ligesom den her perfekte facade. Men bag den her facade, så er det overhovedet ikke så perfekt, som de som udgiver sig for at være. Hver sommer er de så på den her ø, som hendes bedstefar ejer. Men en af sommerne, der er hun ude for en ulykke. På grund af den ulykke, der lider hun af noget hukommelsestab, og kan derfor ikke huske, hvad der er sket. Og der er ikke nogen, der ligesom vil fortælle hende, hvad der egentlig er sket. Så det er lidt det, hun sådan prøver at finde ud af. Altså sådan, der sker meget andet, end hun bare prøver at finde ud af det. Sådan, det er meget generelt, at vi lærer familien at kende og så videre. Og så finder vi selvfølgelig til at studere af, hvad der er sket. Sindssygt spændende bog, men det må vi jo høre lidt mere om i min monthly reading wrap-up, som kommer ud. Den har i hvert fald virkelig populær på BookTok for et år siden. Altså det var en af de mest populære bøger, og alle elskede den. Og så lige pludselig fra den ene dag til den anden, så var alle sådan, ej, den er vildt dårlig. It was so overhyped, og jeg læste 60 sider i den. And I really liking it so far, så jeg ved ikke, hvorfor den har fået så meget hate. Om det bare fordi, det var ned og bak herfra. I don't know, we'll see. Men den har jeg fået købt, og den kostede 110. Den næste bog, jeg har købt, det er den her bog af Elle Kennedy, som hedder Aftalt Spil, eller The Deal på engelsk, lidt bedre kendt som. Og det er første bind i Off Campus-serien. Jeg har haft lyst til at læse The Deal i lidt tid, og det er egentlig fordi, at jeg ser lidt som sådan en rigtig cheesy high school romance. Det den her skulle handle om, det handler ligesom om den her pige, som falder for den her dreng, og for at få en date med ham her dreng, så skal hun så privat undervise en anden dreng med navn Garrett, mener han hedder. Og der står så bagpå her, at Garrett, han vil ikke bare være et brik i et barnligt spil, men han vil ligesom gerne overbevise den her pige om, at det faktisk er ham, hun er forelsket i. Rigtig cheesy high school romance, men det føler jeg ikke er noget, jeg har læst, siden jeg var 12, så jeg var sådan, det har jeg lidt brug for i mit liv. Grunden til, at jeg faktisk købte den her, det var fordi, at de første to bøger i off-campus-serien, altså den her og den havde lagt på is, var sat ned til 65 kroner. 65 kroner. Det er altså virkelig billigt, specielt for en dansk oversættelse. Og originalt kostede 150, så jeg var sådan, okay, det er et tegn, jeg bliver nødt til at købe nu, når den er sat så meget ned. Jeg endte dog ikke med at købe andet bind i serien, fordi jeg fandt så mange andre bøger, jeg hellere ville have. Og jeg har lidt lært min lektie med ikke at købe en hel sag på én gang. Jeg fik fx en hel after-serien i julegave her for, hvad er det, lidt over halvandet år siden, og jeg har stadig engang læst halvdelen af etteren, fordi jeg kan bare ikke komme igennem. Så jeg lærte det som lidt med lektie. Jeg tænker, den har meget god til, hvis man lige har læst en masse tunge bøger, fordi jeg har lidt en fantasy-periode lige nu. Så hvis man lige har brug for et eller andet fun, cheesy romance indimellem, så tænker jeg, den her er perfekt lige at have igennem det. Den næste bog, jeg har købt, det er måske lidt en bog, jeg godt kunne vente med. Men beslutningen blev taget lidt drastisk. Men det er første bind i The Selection-serien, som hedder The Selection. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så handler den her bog om en gruppe piger, som ligesom er blevet, jeg ved ikke, om de bliver inviteret ind til det, tror jeg, jeg har hørt noget med. Men de skal ligesom kæmpe for
prinsens hjerte, eller hvad man siger. America, som er hovedkarakteren, hun har ikke rigtig noget behov for ligesom at vinde prinsen, eller hvad man siger. Men så møder hun ham så, og tingene de ændrer sig så måske lidt. Og det lyder lidt til, at hun har en secret lover at home på bagsiden af. Det her, det skulle også være sådan en der, som er lidt middle school-agtig, hvilket gør selvfølgelig også så hyggeligt, sådan jeg elsker at læse noget. Men den var heller ikke så dyr. Den kostede 100 kroner, og det var derfor, jeg var sådan, okay. Jamen, det skal der. Så har vi en af de lidt dyre bøger, hvilket er The Atlas 6. Og kan vi tage et moment til lige at se på coveret? Altså, se hvor flot den er. Altså, jeg er helt forelsket. It is so pretty. Det her er også en bog, jeg har hørt ikke lige så meget om som flere af de andre. Det er meget kendte bøger, jeg har købt, vil jeg godt sige. Men en hedder Hayley Pham. I love her. Hun har snakket om den her, at hun var helt vild med den. Jeg er ret sikker på. Jeg har egentlig vel læst den her i lang tid. Den har været på min TBR-liste i rigtig lang tid. Men det, der fik mig til at købe den, var for det første, var den så flot. Så jeg sådan, oh my god. Det tiltalte mig ret meget. Og så prøvede jeg egentlig bare lige at læse noget første side, og sådan inde i midten af den, for ligesom at se, hvordan den er skrevet. Jeg blev simpelthen forelsket i den måde, den her bog er skrevet på. I hvert fald starten. Jeg elsker, når bøger er skrevet sådan ret fedt sprog. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det sprog, jeg kan lide, men den har jeg i hvert fald skrevet på et sprog, som jeg synes lyder ret interessant. Og det er egentlig derfor, jeg endte med at købe den med. Men det handler egentlig om 6 personer, som har nogle magiske kræfter, som er kommet ind, fordi de ligesom skal lære og kæmpe for at få nogle pladser i det her Secret Society, tror jeg, noget af den stil. Jeg er igen ikke helt sikker. Jeg har bare lidt bagsiden til at gå ud fra. Det er jo en Dark Academia-bog, som I kan høre. Der er noget Secret Society, nogle magicians, altså sådan, I love it, I love it. Jeg elsker Dark Academia books. If We Were Villains. Jeg elsker den bog, den har stået virkelig meget ud for mange af de andre bøger, jeg har læst, og derfor sådan, jeg har den altid i hovedet. Fordi det er bare en lidt anderledes Dark Academia book. Så jeg glæder mig til at prøve at komme ind i endnu en Dark Academia book, og se om jeg kan lide den her lige så meget, som jeg kunne med den anden, jeg har læst. Så har jeg fået købt The Hawthorne Legacy. Det var faktisk derfor, jeg gik der ind, både fordi min veninde ville ind i Erlund Busk, og fordi at jeg tænkte, at jeg nok ville købe 2'eren, fordi at jeg lige har læst The Inheritance Games færdig. Og 3'eren kommer jo ud her i mellem 30. august, 31. august, så jeg skulle lige nå at være med på den bølge. Så jeg fik selvfølgelig købt 2'eren med, så den skal jeg også snart i gang med, enten efter jeg har læst We Were Liars, eller efter jeg har læst bog nummer 4 i Shadow Me-serien, fordi jeg er nødt til Restore Me. Jeg har læst de første 3 bøger. Nu nævnte jeg jo lige Shadow Me-serien, og den serie, I love it. Jeg elsker den serie. Den er sindssygt, sindssygt god. Så alt, hvad jeg fortalt om novellerne fra Shadow Me-serien, har jeg egentlig fundet af overhovedet ikke rigtigt. Men som sagt, der er 6 bøger i serien, og så blev der skrevet 5 noveller udover. I Unite Me, som jeg ikke har, der er 2 noveller i, og i Find Me er der også 2 noveller, og så Believe Me bare 1 novelle for sig selv. En af dem er Unite Me, som jeg desværre ikke kunne få en Arnold Busk. Men jeg så dog, at de havde de her 2, hvilket er Believe Me og Find Me. Så jeg elsker Shadow Me-serien så meget, så tænkte jeg, nu hvor novellerne er der, så kan jeg lige skulle lige tage dem ud. Fordi, den her serie, voila. Det er min anden yndlingsserie, tror jeg nogensinde har læst. Hvis I ikke ved, hvilken der er min yndlings, The Cruel Prince-serien. Altså, det er min yndlingsbøger i hele verden. Det er meget lang tid, jeg har læst den nu. Det er et halvt år siden. Og jeg overvejer virkelig at genlæse dem. Specielt fordi, da jeg var i Arnold Busk, der faldt jeg også over den her skønhed. Yep. How the King of Elfheim Learned to Hate Stories. Jeg har let efter den her bog, lige siden jeg blev færdig med trilogien. Altså et halvt år siden. Der er skrevet 2 noveller til den her trilogi, The Lost Sisters og så den her. Og jeg er ret sikker på, at du kun kan få The Lost Sisters på enten Kindle eller som e-bog, og det gider jeg ikke rigtigt. Og så er der selvfølgelig den her. Men da jeg kiggede der for et halvt år siden, der de havde den ikke i nogen butikker eller noget, og den var udsolgt over alt, så du kunne ikke rigtig finde den. Men så her for 2 måneder siden, at Borg ID faktisk havde fået den på deres hjemmeside. Og så var jeg sådan, okay, den skal jeg snart købe, faktisk. Og det fik jeg aldrig gjort. Og så var jeg i Arnold Busk, og så havde de simpelthen fået den i butikken. Så det er ret fedt i forhold til for et halvt år siden, kunne man dog nok finde den nogle steder. Så jeg er voldsomt glad, altså sådan, I skulle se, hvordan. Jeg glæder mig sindssygt meget til at læse den her. Det handler om Carden Greenbrier, hvordan han voksede op, og hvordan han endte med at være, som han var i trilogien. Og hvis I ikke har læst den, så gør det. Carden, he was my first book lover. Jeg tror dog, jeg vil genlæse trilogien, før jeg læser den her. Jeg prøver virkelig at gemme den, fordi jeg ved, det her er den sidste bog, jeg kan læse. På grund af The Lost Sisters kan man ikke rigtig få i bogversion. Den har jeg glædet mig i hvert fald til at få læst, men jeg tænker, jeg vil lige gemme den til the right moment.
Nå, det var alle de bøger, som jeg havde fået købt i den her omgang. Der var lidt en del, der var 7 eller sådan noget. Og jeg blev også 1000 kroner fattigere. Men ved I hvad? Det er helt fint. I det mindste bruger jeg ikke mine penge på nikotin eller hash eller alkohol. Så. Men jeg håber, I nåede videoen. Hvis I har læst nogle af de her bøger, så må I godt lige give mig jeres rating. Hvad synes I om den? Hvad er jeres yndlingsbog? Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I nåede videoen. I må have det skide godt, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej hej! Thank you.